I buy towels today. Yeah, I think that one. It was really hot. Yeah, yeah. The next one. Hvis der bliver mere tryk ved det, så vil den jo få lov til at løbe rundt meget mere. Ja. Det er fandme af vejen, når hun kommer. Jamen det er sjældent, de løber direkte ind i os, så det her kan jeg ikke huske, de gør, men når de kommer dem horn, så skal man altså fjerne sig. Fordi, ja. Det kan jeg godt gøre ondt. Måske bare, hvis de træder ind over tæerne, altså. Jamen der har vi jo sikkerhedsko på. Ja. Det er mere det der, når de slår med hovedet. Ja. Der er så prøven på, hun mærker ikke en skid. Nej. Det er da, vi sender Tina ud på B2, og så ordner B2 bare det her sammen. Det har rigtig set. Helt op over, jo. Det er ligesom en hundvand, når man lige står. Ja, det er det. Okay. Ja. Hun snød mig jo i går. Nå. Da jeg havde lukket ind, så var hun nået gået ud igen. Ja. Nå, hun kan lige klemme sig hurtigt igen. Ja, så da jeg så skulle stå og vente på de andre, så kunne jeg høre tumlet rundt, at mor stod bare og spiste. De var jo ligeglade. Ja, ja. Men, der er da mad. Ja.